Hvad skulle det være, lille ven? Jeg vil godt se på nogle kadonger. Hvad er kadonger for noget? De er sådan nogle knaldballoner til, når man er sammen med damen. Nu har jeg aldrig... Jeg tror, hvis du mener kondomer. Ikke sandt, lille ven? Jo. Sådan nogle gummidrenge med farver og riller på. Riller? Tror du ikke, du er for lille til den slags? Jeg ved snart ikke. Den blå pande er begyndt at få tupé. Hør, hvilket slags skal du have? Jeg tror, jeg snupper nogle gule nogen med banansmag og store knopper. De bliver ikke dårlige. Jeg må bare støtte mig lidt. Eller måske skulle jeg hellere tage dem med riller. Det forlænger ligesom fornøjelsen. Hør så her, knægt. Vi har kun almindelige glatte modeller. Der er hverken farve, pigge eller smag i. Okay, så må jeg jo nøjes med de glatte. Så stik mig et karton af de der plan. En karton? Ja. Jamen, der er sindssygt, knægt. Der er 200 stykker i en karton. Nå ja, jeg skal også være hos din hele weekenden. Jamen, så stik mig to. Karton? Nej, bare to enkle. Så kan jeg altid vende dem. Ja, så to stykker, det bliver 20 kroner. 20 kroner? 20 kroner. Det var sgu dyrt. Jeg har vel ikke et prøverum ude bagved? Kan du så komme ud?